Hej, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Barry Avenue. Hvis I kender det, der er det sjovt. Jamen, vi skal spille Barry Avenue, så jeg sætter i gang. Okay. Her er jeg. Jeg er sådan, jeg er sådan lidt grim på noget. Men never mind. Okay, vi skal prøve at få en familie. Kan jeg ikke bare lige få dem, der er sådan en familie her? Ja, hej. Go. Hey. Nanne. Jeg skal prøve at få en familieidé. Det er sådan ret svært for mig åbenbart at få en familie. Men altså, jeg må jo prøve mig ad. Jeg tror til sidst, til sidst i den her video, og så har jeg fået sådan en familie. Men kan jeg her måske, maybe? Ja, det ved jeg ikke. Jeg kigger lige sådan, om de har børneting, fordi sådan, jeg gider ikke bare sådan at have en mor og en far som mig, eller en mor og mig, eller en far og mig. Det gider jeg ikke. Der skal være en søster, eller en storsøster, eller en storebror, eller whatever. Oh my god, nu skal jeg bare sådan gå. Nej, kunne de der ikke bare lige sådan tage mig op? Jeg vil gerne være deres barn. Det der. Hvad kan det der hus? Er det der et VIP? Er det der et VIP-house? Nej, det er det ikke. Så ja. Okay, de har en VIP-bil. Og ja, de har et barn. Ej, jeg håber sådan virkelig, det er en pæn familie, fordi jeg er sådan... Jeg er mellempæn. Ikke så meget, men jeg er mellem. Lige på stykket. Mellem. Ikke så meget, men det vil jeg gerne. Men kan jeg ikke gøre det? Min familie, og den er pæn. Can I join? Må jeg være med? Ej, hvis det så jeg skal nej. Jeg skal bare sådan... jeg skal bare okay sådan dårligt sådan ked af det smiley. Fordi bare hvis nu de siger nej, så er jeg jo bare klar til at sende det. Det er sådan lidt bedre bare sådan bruge sin tid. Oh my god, seriøst. Jeg skal de har fået lov til, at jeg kan komme ind, eller hvad? Eller jo, det tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men måske. Okay, de siger sådan i hvert fald. And can I join or what? Can I join or what? Yes, you can join. Thanks. Alright. Oh my god. Endelig har jeg fået en familie. Det har taget sådan 30 år. Please sådan sige, der er bare lidt barn. Hvis de bare puttede det der, fordi de har sådan den der dykke inde i der backpack. Det er lidt sådan irriterende. Jeg gider ikke bare den der. Vi har en baby. Swiss. Hvad er det? Hvad er Swiss? Hej. Jeg ved, fordi nogle der er de der babyer, de taler også nu. Baby, fordi det vil de bare gerne sådan, når de siger hej, siger de hello, eller med W. Jeg gør det mig. Jeg siger
Se, og den hund. Ja. Hvad er det der? Ej, hun er flot. Nå, hej. Oh my god. Ej. Den her video tager jo sådan 31 minutter. Oh my god. Jeg er helt kage i en halv time. Ej. Oh my god. Jamen, vi klarer os. Så, ja. Jeg var en familie. Hvad i helvede laver den der bil der? Den er helt livet. Ja. Slettet huset. Det er fordi hende der tønne, hånden, hvad sådan? Nøn? Køn? Ikke gøn? Ej, gøn. Ja. Oh my god. Kan der ikke bare lige være et menneske? I have VIP. Ja, jeg har VIP, så jeg tager et hus. Ej, jeg bliver bange. Er der ikke lige sådan... det der, oh my god, hej. Hej. Nej, never mind. Can I join? Så lavede hun gik bare sådan lonely væk. Det er lidt irriterende. Ja, det er ret irriterende. Så, okay, jeg er faktisk lidt imponeret af mit skin. Det er sådan, det er fint nok. Det er ikke så slemt. Men det er sådan, det der andre venner, jeg har sådan, på share, danse, inde i det her spil. Share. Måske vi skal lave en video, hvor sådan, at jeg laver en video, hvor at, det er sådan share i det her share, hvad det share i det her spil. Vi kan også, det er fordi sådan, nej, lige meget. Oh my god, jeg hader regn. I want a data. A strong data. Det er bare på sådan, hun siger. Nej, jeg ved jo, hvad sådan, hun siger det der. Ja, det ved jo ikke, hvad. Oh my god, jeg har 8 subscribers. Jeg har ikke en jeg tror bare sådan, jeg havde ikke kigget så langt ud. Men det der Minecraft-video, det er sådan lidt... Ja. Man kan lige sådan en lille familie, ja. En lille familie. Det lige, jeg har sådan talt i, eller nej, jeg har ikke talt, men jeg har filmet i, eller sådan spillet i 31 minutter, og 31 sekunder, sådan, det er bare sådan, det, jeg ved ikke, hvorfor skal jeg sige, jeg siger bare satisfying. Det er ikke noget om satisfying, men sådan, det har jeg aldrig prøvet, sådan, jeg har kun prøvet 31 minutter, 5 minutter, nej, det er der ingen, der hedder. 5 sekunder. Ej, jeg skal blive far. Det er lidt sådan irriterende. Ja, jeg har bare sådan alle mulige random skin, fordi ja, okay.
Her er min far. Oh my god, jeg gad ikke engang at være en far. Bare så ikke det der barn, det bliver ked af det. Jeg synes, at sådan lidt farskab er lidt grimt. Jeg skal lige have mustache. Ja, hvor er det der mustache? Oh my, ja, jeg har mustache. Fordi at hvis det ikke har på min hud, mit mustache, må det egentlig have ben. Mustacheballer løber for vejen. Sådan. Mustache. Ej, det er bare lidt mærkeligt. Tænk, hvis en mustache har ben, bare går. Nej, det er også sådan. Nej, jeg tænkte, hvis jeg var bald. Nej. Vi skal ind i spillet. Jeg har kun VIP houses. Ikke cars. Ej, du skal ikke sidde der. Oh my god. Det er mig, der skal sidde. Jeg er big dot. I'm big dot. Jeg er big dot. Okay, find ud af at køre, eller hvad? Yay. I have VIP, but only have... Yeah, og så gælder det bare. Okay, altså... Oh my god. Skriv det normalt. Nej, det skal jeg ikke blande mig i. Det skriver bare sådan lidt... Oh my god. Hvorfor skal det tage så lang tid? Det er ret irriterende. Og hvorfor er vi her? Altså, hvad? Do you see her? Her. Ej, jeg synes det er cringe. Nej. I can't see her. I can't see her. Jeg kan ikke se hende. Yeah. Nej, hvad? Hvad lige? Er der nogen, der har kopieret mit flipping navn? Det hedder også Raccoon. Jeg hedder nemlig Raccoon. Med 8 eller og så 2 1 2. Ej, okay. Nej. Jeg tror, jeg måske i morgen eller et eller andet, så laver jeg en video, hvor jeg spiller 99 Night in the Forest, hvis mennesker kender det. Ej, jeg synes, det er så mærkeligt, hvis man ikke kender 99 Night in the Forest. Det er lidt kedeligt, men det er sjovt. Det er fint nok sjovt. Jeg synes, det er fint nok. Ikke lige min yndlings. Det er nok sådan Murder vs. Riff. Det er også dem, jeg har lavet mest videoer af. Jeg har sådan 3. Jeg har 4 videoer af Minecraft 2. Og det er bare lige det der Minecraft. Det er ikke... Jeg forstod ikke at lave videoer der. Jeg har sådan 6-7. Jeg har sådan 6-7 stykker. Ej. Nej, 6-7 er ikke sjovt mere. Nej, jeg er sådan 6 eller 7 år. Ja. Ikke på den måde. Kom. Nu skal vi ind i spil. Alright. Oh my god, jeg synes bare, det er pinligt at holde folk. Jeg ved ikke hvorfor, men det kan bare ikke sådan lide det. Det er lidt irriterende. Ej, okay. Det er ikke irriterende, men sådan... jeg kan bare sådan lide at holde mennesker. Jeg ved ikke hvorfor.
Men bare sådan, ja. Det var sådan lidt... Det var sådan lidt... Det var sådan lidt knækket. Tager hun en bil, eller hvem tager en bil? We need a car. We need a flipping car. Okay. Hun skulle ikke sidde der. Hun må ikke sidde der. Det er Big Dollar, der skal være der. Det er Big Dad, der skal være der. God pige. Big car. Nej, vi skal godt være. Vi er gode. Jeg har nogle jern, eller hvad? Altså hun er sgu også nok, hun er sgu godt nok god til at køre. I take VIP house, but we cannot hear. But we can't hear. Hvilket hus skal jeg tage? Jeg har det der nye dra. Oh my god, det der. Oh my god, jeg siger mig, det der. Så ja. Det er bare godt. Oh my god, hvis mine venner bare sådan lige joiner midt i videoen, lige sådan lidt irriterende. Det er irriterende, men bare sådan... Det er sådan, ja. Nej, ikke noget. Hvad? Hvorfor skal jeg have den der bil? Ja, nej. Kan jeg ikke bare lige have en Tesla? Nej, den her bil tager jeg bare. Ja. Nej, jeg gør det. Oh my god, pas dig på! Jeg kører. Der kører lige her. Der kører lige. Oh my god, kan jeg også lige ramme? Eller hvad? Oh my god, pas nu. Oh my god, jeg så LO til det her. Godt. Jeg så lidt til det her. Oh my god, det er bare satisfying. Whim. Okay. Yes, sir. Okay, så lukker vi, og så går vi ind. Den her vej går vi ind. Ja, så. Kom on. Ja, hun er lige der. Ej, jeg havde engang. Ej, jeg er dum. Jeg er doof. Ej, jeg var bare sådan. Jeg taler ikke mere tysk bare lige.